Hej. Vi skal i den her video her, der skal vi kigge lidt på brøkregninger og de forskellige regneregler, der er inden for det her. I har nok stiftet bekendtskab med de her brøk og brøkregning, da I gik i mellemklasserne i eller i grundskolen. Og så har I ikke rigtig beskæftiget jer med den sidenhen, fordi I nok bruger noget CAS-værktøj, som for eksempel WordMat. Men det er alligevel en vigtig ting at kunne, fordi at det nogle gange gør det lidt lettere at arbejde, når man hurtigt kan nogle regler. Så derfor så gennemgår vi lige de her forskellige ting, der er. Se, det første vi skal kigge på, det er det at kunne forlænge og forkorte en brøk. Og det kan I nok måske godt huske, at I har stiftet bekendtskab med. Hvis vi for eksempel har sådan en brøk, som der hedder 42 24. del, som man siger, jamen så er det ikke en god del at kunne se på tabellen og så se, jamen 42, hvordan kan vi skrive det, eller hvilken tabel findes både 42 og 24 i, og det gør den altså i 6-tabellen, så man kan skrive de 42 som 6 gange 2, 7, og de 24 som 6 gange 4. Og ud fra det, jamen så kan vi forkorte de her 6 væk her, fordi 6 divideret med 6, det giver 1. Og 1, det er det, man siger, der er et neutralt element over for gange, altså at når man ganger med 1, så bliver det det samme tal. Det samme kan vi kigge på, hvis der bare kommer bogstaver ind i det, jamen så skal man bare bevare roen og så sige, at det foregår på samme måde, altså at vi kan omskrive 9 til 3 gange 3, og så husker vi lige at have vores A med i det. Og det samme, det gælder vores 6B hernede i nævneren. Jamen dem kan vi skrive som 3 gange med 2, og så vores B. Og hvad kan vi så gøre? Ja, vi kan igen forkorte med 3. Og hvad har vi tilbage? Der står 3 divideret med 2, og vi skal lige have vores bogstaver med, så der står 3A divideret med 2B. Læg mærke til, at vi har en brøk her, der er større end 1. Altså der er 3 halve, og det kunne så omskrives til 1,5. Det kan det ikke. Det glemmer vi lige, fordi der er nogle bogstaver på. Se, hvis vi kigger på sådan en som den her, så er det lidt en anden, eller det er det samme regler, der gælder. Men man skal betragte, I kan se, at heroppe, der har vi tælleren. Den består af 2 led, altså 12x og 4y, mens at vores nævner kun består af 1 led, altså de 6 sæt. Og hvis vi skal forkorte den, jamen så skal vi altså kigge både i den her retning her, altså op mod det der, og vi skal også kigge i den her retning her. Altså vi skal nærmest betragte brøkken her som 2 brøkker, en 12 x divideret med 6z, og så strækker vi 4y divideret med 6z fra hinanden. Og det vil sige, at nu skal vi så forkorte dem her. Og der skal vi altså finde den samme. Og jeg kan altså se, at 6, eller slået vold 12, det kan jeg reducere eller omskrive til 2 gange med 6x. Og de 4 herover, dem kan jeg omskrive til 2 gange 2y. Og på lignende måde hernede, der kan jeg se, at 6z, jamen det kan jeg skrive som 2 gange 3z. Og så gælder det altså, at jamen, her i det led her, der har vi et total. Vi har også et total over i det her led her, og vi har også sidst hernede i det her led et total. Det vil sige, vi kan altså forkorte den her ud, de to taler ud med hinanden, men vi skal altså også kunne forkorte herover i det her, sådan at vi til sidst får en brøk, der hedder 6x minus 2y divideret med 3z. Se, på lignende måde kan man forlænge brøker, og nogle gange så er det smart, at man får, for eksempel hvis man har en brøk med nogen, decimaltal. I kan se her, der står der 0,3, og hernede står der 1,4. Og det kan være ret rart, at man
får det lavet om i hele tal. Og så skal man sådan set også forlænge både for oven og for neden i brøken, altså både tælleren og nævneren, med den samme faktor. Men her, der skal man lige huske, at når man forlænger, altså hvis man forlænger, jamen så skal man forlænge hele tælleren, og man skal så sjovt nok også forlænge hele nævneren med den samme. Og det vil sige, at her, der kan I se, jeg har faktisk lige sat en parentes rundt om det der, så der skal altså ganges ind. Det er alle ledene, der skal ganges med 10 i det her tilfælde, og det er jo en god idé at gange, fordi så kommer vi i hvert fald op på hele tal. Så som vi har lært med at gange ind i parenteserne, jamen så skal vi gøre sådan der, og det vil sige, at vi får altså en brøk, der hedder, det gjorde vi i hvert fald ikke, der hedder 3x plus 50 divideret med 14y, må det så komme til at hedde. Se, det var lidt om at for kort og for længe at lægge brøker sammen. Det har I kendskab til. Det er den her berømte med vores kære fællesnævner, og jeg viser lige hurtigt her, hvordan vi gør det. Det er jo et eller andet med, at jeg kan se, at 5 og 4, jamen fællesnævneren for det, det må jo være et eller andet med 20, så jeg skal altså i den første brøk forlænge med 4 på både for oven og for neden. Og i den anden brøk, jamen der kan vi se, der står der jo 3 fjerdedele. Hvad skal jeg derfor længe med? Jamen der bliver jeg jo nødt til at forlænge med 5 for at få den her fællesnævner her. Og så skal jeg sådan set bare gange sammen, så vi har altså, at der står 8 tyvendedel plus 15 tyvendedel. Og nu har jeg altså fællesnævner i den, der er 20, og det vil sige, at de er i samme familie, hvis man kan sige sådan, og nu kan jeg lægge dem sammen. Og så skal jeg sådan set bare lægge 8 til de 15, og så har vi vist nok noget, der hedder 23 tyvendedele. Den her, den kunne vi så lave om i decimaltal, ligesom det jeg forsøgte lidt op for lidt siden. Det vil jeg ikke lige gøre nu her, men det er altså også noget, man kan gøre. På lignende måde kan vi gøre det, hvis man skal trække fra. Jeg har lavet et lille eksempel her, der kan vi se, at der står i vores nævner, at der har vi 6 og 2 og 3, så vores fælles nævner må altså være 6, og så skal jeg altså forlænge de to sidste brøker her henholdsvis med 3 og med 2, og så regner man ud på samme vis, som jeg har vist op oven. Ganger vi sammen med brøker, så fungerer det jo på. Det er at gange brøker sammen er sådan set noget af det letteste, hvis man kan sige sådan, fordi der er ikke så mange regler at huske på. Man skal bare gange sammen. Hvis vi har sådan en, som der hedder 4 gange med 7 elftedel, jamen, så skal jeg sådan set gange op. De 4 må jeg flytte op i vores tæller, så den kommer til at hedde 4 gange 7 divideret med 11, og det giver altså 28 elfte del. Og I kan se her på lignende måde, jamen så kan jeg forlænge eller gange op for oven, så det bliver 35 niende del. Og gange to brøker sammen, så kan vi se her, at det er sådan set også forholdsvis nemt. Der er ikke noget med at finde fællesnævner eller noget som helst. Man kan bare gange over, så jeg skal altså bare sige 4 gange 7, 28 og 9 gange 5, altså 45, så vi har altså en brøk, der hedder 28, 45, 20. del, som den hedder. Og det samme kan vi gøre herovre. I kan jo lige selv gøre det. Lige stop videoen, og så prøve at gøre det. Se, og dividere med brøk, det er sådan lidt en, der skal man være lidt forsigtig med, hvad det er, man gør. Fordi I kan se her, jeg har tre eksempler. Der er en, hvor vi har brøken, hvor vi dividerer med et heltal. Når man gør det, så skal man gange med den, man dividerer med her, den skal man gange ned i
i nævneren. Det vil sige, at den brøk, der kommer frem, den hedder 20 divideret med 7, og så gange med de 4 hernede. Og det vil altså sige, at vi får en brøk, der hedder 20 28. del, som så kan forkortes til 5 syvende del. Se, så er der også en anden en, I kan se, der er, at hvis nu vi har det hele tal foran, og så dividerer man brøk, så skal man sådan lige passe på, og så siger man sådan set, at når man dividerer med en brøk, så ganger man med den omvendte. Og hvad betyder det så? Jo, det er, at man sådan set bare siger, jamen at gange, eller dividere brøken, så kan jeg lige så godt bare gange med den omvendte. Og den omvendte her, det er altså at lave den om til 20, 7 20. dele i stedet for. Og det vil sige, at jeg får lige pludselig den omvendte situation her, altså at det giver 28 20. dele, og altså 7 5. dele i stedet for. Så det skal man sådan lige være opmærksom på. Og så kan I jo se her, at når man dividerer med en brøk, vi dividerer med en brøk her, og det gør jeg jo sådan set også her, fordi der er jo bare en brøk, jeg dividerer med en brøk. Jamen, så skal jeg tage den bagerste her, ligesom jeg gjorde heroppe, og vende den rundt, og så kan jeg bare gange i stedet for. Det vil sige, at jeg siger 12 gange, jeg dividerer med 35, altså brøken her, og så kan jeg bare gange med 7 tredjedel. Og så ganger vi altså bare over på den måde. Og det vil sige, at jeg vil slutlig, altså det er bare gang over, og så dividere, men for lige at spare på tiden her, så vil vi altså få en brøk, der hedder 4 femtedel ud af det. Se, det her, det kan samles i et lille skema, som jeg har lavet her, og som også er i det hæfte, som I har fået udleveret. Og der kan I se de forskellige regneregler, som man kan se. Men her har vi lavet dem med bogstaver. Og det er i hvert fald de, ikke de med plus og minus og forlængelse, men i hvert fald, hvordan man gør, når man ganger, og når man ganger brøker, når man dividerer et helt tal, og når man dividerer med en brøk. Det var alt i denne her omkring de her lille brøkregninger her. Tag og husk på den. De er meget gode at kunne her, når man sidder med det med forskellige stykker.